Jeg ved mig så dejlig en urtegård, dansk vise. Jeg ved mig så dejlig en urtegård, på hver en side i roser hun står, om sommeren. Hun er alt som det stolteste kloster, derinde vokser så mange små blåster, om sommeren. Derinde vokser så og en lind, derinde spiller både jord og hind, om sommeren ene vokser en rose så rød. Derinde synger en nattergal om sommeren. Der rinder ej vand med den klareste vin. I aften går jeg til kæresten min om sommeren.